everybody, and I will take you through the door. How low can you go? Vi fandt Sierra Leone, og der fandt vi et hospital, som var ødelagt under borgerkrigen. Og der lavede vi en aftale med regeringen om, at nu bygger vi det her op, og så skal vi skabe noget uddannelse omkring det. Der har vi lavet et 2-års kirurgisk træningsprogram for det, vi kalder Community Health Officers, som altså ikke er læger, men der også læger kan være med i programmet, som så kan lære at håndtere de her 10 mest livstruende kirurgiske tilstande, og blandt andet er der om at de kan håndtere de komplicerede fødsler og så lave et kejsersnit. At når i Sierra Leone, hvor Masanga-projektet er, hver 8. kvinde dør i løbet af graviditeten eller fødslen, så er det jo et problem for alle. Så er det jo ikke et kønsproblem. Og derfor er den her sag helt afgørende, ikke bare for kvinder, men for os alle sammen, for mennesket.